Jeg har som en af de allerførste i hele verden fået det nye EA FC 24 før tid. Hvis man har forbestilt det, så får man det på fredag. Men jeg har allerede fået det i dag, og det skal selvfølgelig fejres med en pack opening. Så i dag der åbner vi for 70.000 FIFA points. Så hvis I er hype for det her FC content, for tro mig, det begynder der at komme meget af nu. Så smid et like på den her video. Hvis I er nye, så subscribe. Målet er selvfølgelig i løbet af FC 24 100.000 subscribers. Og ja, lad os få åbnet nogle packs, som vi kan åbne takket være EA og deres creator network. Så med det, lad os komme i gang. Så kører vi. Vi starter selvfølgelig preview. Tæller det som første pakke? Ja, det gør det. Okay, det. Så er vi i gang jo. Så er vi i gang. Kom nu, første pack. Uts. Wow, jeg har altså ikke set noget Ishin. Her. Ishin! Jeg kan ikke se, hvad det er. Jeg ved ikke, hvor kan du se det henne? Prøv lige vand. Er animationen sådan der for alle spillere og sådan noget? Det finder vi vel ud af. Let's go. Okay. Der må være... Spanien. Tror du ikke, den lyser mere? Ej, kunne det ikke have været Jordan? Jo, jeg tror baggrunden på de der logoer, kan du se? Den er kraftedeme rare. Goddammit. Jeg svæver den så non-rare. Han er 82. Han er dårlig. Jeg gemmer nok bare... Men hvad, den fortsætter? Oh. Hvor kom det fra? Hvorfor giver det? Bro, første pakke, jeg har allerede fået en kontraktpakke. Den er god. Nej, den er ikke. Den skal være god. Pyol. Oj. Ronaldo. Laporte. Det er sgu da Laporte. Er det? Okay, vi tager det! Vi tager det! Men han er dårlig! Men man kunne ikke se forskel. Nej, hvad? Nej, lad os være ærlig, det kunne man ikke. Nå, okay, det er da første dub, I guess. Oh! Nej, du reagerer bare. Non-rare. JK? Max Meyer. Det er Musiala! Blalalalala! Please! Ikke troll mig! Ikke Müller! Fuck off! Han har mistet et ben. Fuck, han er under 60 pace nu. Wow. Kunne det ikke have været Musiala? Jeg svæver, han er game. Ja, det er han. Jeg er ret sikker på, han er game. Okay, folk siger selvfølgelig lysstråler. Jeg er også enig i... Nej. Jeg kan godt se dem. Og så lyser den masser der. Er det Cancelo? Det er Cancelo! Venstre bak! Det er det vel? Det skal du... Come on! Men er vi ikke også enige om, der var vildt mange lysstråler? Ja, der var... Det er rigtigt. Okay, så... Du var fuld... Det. Så det var diskotek? Det. Okay. Gal! Cancelo! Magaio! Mange spillere skal jeg lige have. Han har taget lidt af hvert. Overvej din hairline, bare spawner bare lige med den. Loki Opinji. Frankrig. Varane. Der er potential. Kimpembe. Please. Det kan ikke være dårligt. Diallo, er han ikke også? Hvorfor spiller han PSG? Hvorfor har han taget til PSG? Hvad mener han? Hvad tror han, det er? Jeg var sikker på, at det var Kimpembe. Kimpembe havde været så gave. Er han ude god længere, Kimpembe? Han er altid god. Nej, men det er lige meget. Han er altid god. Hakimi. Ja. Hakimi! Og det var det. Det var det faktisk. Det er Hakimi. Nej. Hvad? Der er no way, der er troll på ham. Der er no way. Hvor er du grænsen, du er. Hvor er du grænsen? No way, du skal ikke snakke til mig. Ikke snakke til mig. Bro, der er no way, der er troll på ham. Så åbner du resten af min fax. JK. Neymar, eller hvad? Neymar came! Jeg sværger! Er han ikke? Han spiller så ikke der. Det ved jeg. Jeg ved ikke, om du spiller der. Nej, JK, jeg ved det ikke. Ja. Hvad med det her? Jeg sværger Neymar came. Oh my god, du gjorde mig bange, man. Jeg sværger Neymar came. Men jeg kan alle de der sarte klubber, jeg kender dem ikke. Men det der, det er Bens klub. Det ved jeg trods alt. Kreuz er også den varmeste i branchen. Det vidste vi godt. Det vidste vi godt. Pekka Lee Ronaldo. Shota. Det ved jeg ikke, hvad med. Hvem er det? Nå, Rafa, det ringer han sender forward. Jeg tror, han var ring. Jamen, du er jordens største maskine, Kreuz. Og AC. Hey. Okay. Remove. Double board. Den går ud til Kreuz Seto. Det, altså selvfølgelig gør den det. En babu? Og brother, du må ikke gøre det der, altså jeg kigger ikke. Goddammit. Fuck sake. Men Frankrig. Angriber. Brother. Like a blood clot set. Like a blood clot. Ej, kunne det ikke lige have været Mbappé? Og det værste er, jeg ved, jeg får hende der kvinde der fra PSG. Ej, jeg ved, jeg får hende. Frankrig, kom nu. Angriber. Please. Hvor mange gange har vi lige fået Laka? Det er jo er det ikke tredje eller fjerde gang? Det var det. Nej. Det er ikke Laka. Det er ikke Laka. Det er sgu... Det er sommer, bro. Det er... Læs sommer. Det er ikke Laka. Men what? Vi fører nogle skip. Vi skal have... Ikke skip på Frankrig. Come on, Bayern. Jeg ved det ikke. Hvem er det? Det er sikkert en kvinde. Har de et kvindehold? Ja, det har de. God damn. For helvede! Jeg var sådan en kammervinger, jeg kan spille alle ting. Så det er ikke overrasket mig. Hvorfor har de også et kvindehold? Fanden er det her? Er det også en kvinde. Det skal det være. Selv ikke. 80 Reynolds. Flemming? Det er Flemming, det der. Det er Flemming, bro. Jeg kan også se det. Hun ligner lidt en Flemming. Okay, så kvinderne kommer frem nu? Jo, hun er venstre bakke, er hun ikke det? Og skrev en lige. Hun er faktisk fra Real Madrid, mener jeg. Se dem. Arsenal? Declan? Er det Rice, Rice? Ja, Declan. Er det Rice, Rice? Declan. Rice, Rice, baby. Okay. Sådan ikke walk out. Sådan ikke walk out. Okay. Come on. Hvad skipper du for? Hvem fanden er det?
sælge for sådan 100.000. Ej, prøv lige. Hun sælger... Ja. Oh my god, sæt. List. 5. Ej. Men det er 5k. Ej, god damn. Jeg var faktisk... hvis de havde sat den price range på 50.000, der er nogen, der havde købt den. Ja, det tror jeg også. Ej, vi skal lige indgame og se. Okay, hvor liderlig er du, mand. Hold da ikke. Hvor meget rish jeg har, jeg har faktisk... Oh, Grealish. United. Nej, Rashford. Nej. Er det ikke det? Nej, det er ikke. Det er ikke. Det er non-rare. Yes. Oh my god, det er non-rare. Er du non-rare? Ej, ved du, så havde jeg også haft... Så havde jeg også haft nogle problemer med Ten Hag, hvis jeg var non-rare. Danmark, og han skipper det. Jesper Lindstrøm. Okay. Too easy. Jobbe, drengen. Jeg ved ikke, hvad han smiler for. Ej, det var faktisk decent kort. Og du vil være den lønseddel fra Frankfurt til Napoli, den kan gå op. Der er masser af grunde at smile af Jobsten. Det er, hvad der sker, når du spiller på et neutralt stadion. Hvilket ikke passer, fordi alle Champions League-finaler, de har nødvendigt set noget. Det var workout. Hvad? Så bare skal vi workout, mens. Hold nu kæft. Hvor er respekten for Christina? Jeg så Italien, jeg tænkte Greg. Christina Grela. Grela. Christiana. Christiana Grela. Greli. Nej, det er cap. For nu sidder du bare og kigger på det hele tiden. Vi får ikke workout igen før. Er det Darwin? Darwin Nunes. Han må da gå for lidt. Ja. Han er jo 90 i pace, så det kan da godt være, der er... 80 skills. 3-3. Jeg tror stadig godt, du kan hive lidt på ham. Ja, ikke lige nu. Ja, nej. Ja. Jamen Kurt. Old Trafford. Skipper. Ja, okay, vi skipper. Slovakiet. Jamen for helvede. Det er fint, men jeg gider ikke engang se animationerne alligevel. Jeg gider ikke se Warcraft. Men det, kan du se en altså, det bliver bedre nu. Ja, det er det. Der sker lidt. Vi er ikke færdige der. Jo, nu skal du se. Frankrig. Men de... Theo! Please. Det er det vel. Ikke, ikke nogen kvinder. Yes! Okay, thank god. Det er godt, det der. Det er nærmest bedste venstreback. Det skal det være. Betræl din face. Det skal det. We take it. Theo Hernandez. Ja, hvad tror du, han ligger på om en uges tid? Helt ærligt, det der. Ja, ikke også? Ja, det tror jeg. Ja. Det tror jeg først. Det tager vi. Kæmpe. Første 100k i dag. Så jeg er varm. Men de... Nej. Nej! Det mener de kraft. Ikke, man. I get it. Okay. Wow. Hallo? Hun har sgu da banger nok hende der. Og jeg mener op rigtig kortet den der gang. Det er ikke engang, fordi jeg er sådan... Ej, okay, sygt nok. Padre... Også fordi hun er fra Barca. Så hun linker jo til røve mange af deres spillere. Barca holder jo sindssygt godt. Jamen, jeg tænkte også... Hun kan vel godt være 100k plus. Ja, det tror jeg godt, hun kan. Okay. Det tror jeg godt, hun kan. Sindssygt. Folk snakker rigtig meget om det lys der. Ja, jeg fatter det ikke. Nå, ja, det er fint nok. Fordi nu er der overgang. Er det det bagved? Ej. Men hvad? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Ja, men det er det. Okay. Okay. Men du kunne se det. Ja, lad os lige se ham. Ja, jeg kan godt se ham. Han er en pæn mand. Men du kunne se, at det der var overgørt. Ja, jeg sad og kiggede bagved på lys og alt. Okay. Ja, det så lidt mærkeligt ud. Du kunne overhovedet ikke se ham derovre. Nej, jeg du kunne ikke se det. Fuck off. Nej, vi tager det. Overgør mere. Marquinhos? Det skal det vel være. Jeg kan ikke se forskel. 87! Okay, vi tager det. Let's der er go. Men der er legit ikke forskel. Jeg kan simpelthen ikke se det. Ja, jeg kan faktisk heller ikke se det. Åh, der var bro, han er non-rare. De betalte 100, 100 mil for non-rare. Could never be my club. Nu har vi jo bare gået ud. Please. Det er godt. Men de, der er en kvinde. Jeg ved, der er en kvinde. Ej, er der? Nej, jeg ved det ikke. Åh, godt nok. Altså, det skal jeg sige. Jeg vidste ikke, om der var en kvinde. Okay. Men jeg ved, jeg har et kvindehold. Okay, vi chiller. Dump igen. Dump. Brasilien. Højreving. Rodrigo. Rafinha. Rodrigo. Det er det vel. Det skal det være. Det er det vel. Kom med ham. Det er banger, det der. Jeg håbede, han var hurtigere. Men jeg tager det. Bro, det er banger. Er det det? Det er han er 4-4, så det er sådan lidt. Men du banger, hvad? Jeg ved, banger skal være 100k plus. 60k. Okay. Kan han ramme 100k? Hun er back. Nu kommer Musiala. Jeg kan... Please. Nej, stop. Please. Ja, det er. Ja! Yeah! Man! Okay, Bro, der er vanvittigt luck lige nu, mand. Snakker vi 100k plus her? Det skal vi. 5 skills, ikke? Han er 85 i pace, 91 dribling. Han 5 skills. Hvis du er desperat nok, kan du spille ham på CM. Og han er 5-4. Kasper venstre med et Kasper CM. Prøv lige at se hans dribling stats. De Lorenzo, det er meget godt kort. Det er sgu da decent, ja. Han er extinct. Extinct? Ja, jeg tror bare ikke folk... Ja, det er bare en liste, måske. Ja, måske en base. Nej. Det er okay. Men I kan guide mig til noget forkert. Kæm. Nej.
Nej, nej! Sidste pack for i dag. 70.000 4 points. Det har været rimelig vanvittigt i perioder. Andre perioder mindre godt. Yeah. Det tror jeg i hvert fald, det er nogle pointe siden i sidste set noget sådan banger. Lad os se, om vi ikke kan lukke på en banger. 160 4 points, så har vi 30.000 tilbage. Oh boy. Og her får vi... ikke Mitoma. Vi får... Rare? Nå, Kamara. Anden ikke, han var taget til Lazio. Ja, men GG's på den. Ja, det var sådan set... jeg ved ikke, hvad bedste pull er. Er det Theo? Koster han mest? Eller hende Barca kvinden er. Hun var også ret god, men... det må vi trods alt se på. Det blev til en del workouts. Masser coins chance. Let's go. Og det var afslutningen på den her pack-opning. Hvis I kunne lide den, smid like, subscribe hvis I er nye. Og selvfølgelig for mere EAFC 24 content. Til vi igen næste gang. Hej hej.